så er det nu. Nu skal du høre godt efter. Brormand, velkommen til Ronaldo til PSG. Here we go, Waters. Den er sikker. Ronaldo skifter til PSG. Der er ikke så meget at sige. PSG's plan har hele tiden været, at de gerne vil beholde Mbappé. Vi starter med Mbappé, fordi det her det handler om Mbappé. Mbappé gider ikke være den franske liga. Det forstår man også godt, fordi altså igen, i Real Madrid kan han være stjernen. I PSG, der skal han spille anden violin, tredje violin til Messi og Neymar. Han har været i den franske liga længe. Han har været i Monaco og nu i PSG. Mbappé vil til Real, og det er det bedste, der kan ske for alle. Og så sker magien, fordi hvad laver Ronaldo i Juventus lige nu? Hvad laver han i Juventus? Han laver ikke en skid. Det sker ikke noget i Juventus. Hvordan er projektet i Juventus? Ja, okay, Chiesa kommer ind. Okay, det er fint nok lidt Dybala og så videre og så videre. Men i PSG, Donnarumma, Hakimi, Ramos, Messi, du ved, Neymar, han er der, så videre. Der er store spillere i PSG. Ronaldo har ikke vundet Champions League, selvfølgelig. Ronaldo har selvfølgelig ikke vundet Champions League i Juventus, men okay, han har vundet, han har scoret en masse mål og så videre, han har ramt 100 mål i jubeltrøjen, det er tid til at komme videre. Ronaldo, han er glad for nye projekter, og hvad er det største fodboldprojekt lige nu i fodbold? Det er PSG. Forestil dig håndtrykket, når Ronaldo skifter til PSG. Jeg lover dig, det kommer til at ske. Bare vent, giv Romano en 2-3 dage, så kommer han også op på hans. Måske kommer han allerede op i aften, fordi i aften, der bliver det Zidane, han sender mig noget, Zidane, han er god, ikke? Han ved alt, ikke? Hver gang Zidane sender mig noget, altså Zidane, han ved mere om Romano, ikke? Altså, det er lige før, ikke? Forestil det her billede. Messi, Ronaldo, håndtrykket, det er ikke, at jeg trykker i hånden, de laver den der. Forestil det billede, Messi, Ronaldo, forestil det her billede, Messi og Ronaldo, jeg ved ikke, hvad man gør. Forestil det Messi, Ronaldo, hinanden sådan her. Forestil dig den her håndtrykket Messi Ronaldo. Det bliver det mest liked billede på Instagram nogensinde. Det kommer på TikTok, det kommer alle steder hen. PSG er i gang med at smadre, hvad man tror, der er realistisk. Ja, der står den her, så det går uanset nu er bliver hun en... Ja, ja, okay, der er nogen, der siger, at han selvfølgelig bliver i Juve, men jeg tror på det. Jeg tror på... Så det er lige sætter mig en ny en... Jeg svarer ham lige... Tror stadig på... PSG. Jeg tror stadig på, Ronaldo rammer PSG. Vi bliver nødt til at tro på det, Ulas. Vi bliver nødt til at tro på det, fordi at det giver så meget mening. Her, Ronaldo har accepteret, eller præsidenten har accepteret, at Mbappé gerne vil til Real Madrid. Hvis Real Madrid giver det her bid, det skal de nok få op, så vil PSG gå i gang med at signe Ronaldo. Ronaldo vil elske at join PSG-projektet. Her kommer man her ind. Dem vil blive clear. The plan var 100% at blive Juventus indtil i morges, men Mbappé har sagt nej til to nye kontraktforlængelse med PSG. His plan is to ask president to accept the goods man er. Gutter, jeg tror på det. Og jeg bliver nødt til at tro på det, gutter, fordi de har vist, de kan signe Messi. Og hvis de kan signe Messi, det er sværere at signe Messi, end det er at signe Ronaldo. Mbappé skifter til Real Madrid. Den er lige sikker som mis i kirken. Den er lige så sikker som ost i missen. Den er helt sikker. Og hvorfor skulle Ronaldo så ikke join PSG? PSG, hvad handler det om? Det handler om at vinde Champions League. Men endnu mere, PSG er prestige. Det er Messi, det er Zlatan, det er Beckham. Det er de store spillere, de gerne vil have. Neymar, Mbappé. PSG handler om at købe de store spillere. PSG vil gerne have de store spillere. De kan selvfølgelig ikke have alle de store spillere, men hvis de vil have en stor spiller, så får de ham. Og specielt med det her projekt. Jeg tror på den. Det kan godt være, at de sidder og tænker, den ikke er der. Men Ronaldo rammer PSG. Det giver god mening for alle. Juventus, der er han er problem i Juventus. Han scorer selvfølgelig mål, men han trækker også nogle andre ned og så videre. Forestil dig, prøv lige at forestille dig håndtrykket. Ronaldo Messi håndtrykket sådan her. Forestil dig lige håndtrykket. Oh my god, et billede. 11 Ballon d'Ors til sammen. Prøv lige at forestille dig, hvor psykotisk
det ville være. Og jeg tror, at både Messi og Ronaldo vil være klar på at spille sammen, bare for at lave det mest vanvittige projekt nogensinde. Jeg tror på det, gutters. Det vil være så sindssygt. Og det vil give god mening for Ronaldo. Han har ikke været i Frankrig. Han kan få nummer 7, for Mbappé har nummer 7. Lige nu er PSG. Mbappé kommer til Real. Jeg lover Pers, at den er sikker. Det giver så meget mening. Ronaldo har allerede været i Real Madrid. Scoret flest mål i historien i Real Madrid. Messi har allerede været i Barca. Det giver så god mening. Neymar, Ronaldo, Messi. Det vil være så sygt, gutters, og jeg tror på det. Tror du også på, at Ronaldo rammer PSG? Jeg tror på det, gutters. Selvfølgelig vil det altid være så meget, ikke? Jeg tror på det, gutters, fordi at hvis de skal have Ronaldo, det tager et opkald. Hvad hey Ronaldo, det er mig, hende i Katar der. Ja, hvad siger du? Ja, men Juve der, skal du ikke for Juve? Ja, okay. De smider pengene for Ronaldo, hvad han koster. Gutters, jeg tror på det. Jeg bliver nødt til at tro på det, gutters. Jeg vil selvfølgelig helst have Ronaldo til United. Det var klart, uden Cavani og Ronaldo kunne være fedt. Men Ronaldo og Messi, prøv lige at overveje. PSG, de fik jo dobbelt deres følgere på Instagram og alt muligt på grund af Messi. Og forestil dig, Ronaldo og Messi, de to bedste spillere nogensinde i historien. Det må vi jo erkende, Man kan ikke sammenligne med Maradona og Pelé og så videre. Fordi en anden tid, men det vil eksplodere fodboldverdenen. Ronaldo skifter til PSG. Jeg tror på den. Der er... Hvor mange det er tilbage i transfervinduet? Der er 14, 15, 16 dage tilbage i transfervinduet, hvor der kan ske så meget. Messi, den tog jo 2-3 dage, så var den der. Den tog den 2 dage, så var den der. Ikke? Fordi de er seriøse jo. Jeg tror, at Ronaldo skifter, og fordi det giver så meget mening, Mbappé til Real, og så skal de have noget andet i stedet, for de stiller nok ikke op med Icardi op på toppen. Det giver så meget fucking mening. Messi, Ronaldo sammen. Ronaldo til en liga, han ikke har været. Han har været i Premier League. Han har været i den spanske. Han har været i den italienske. Skal han noget i den tyske? Nej. Så kommer han til den franske. Og tænk, hvis de vinder Champions League. Håber jeg ikke, de gør. Men hvis de vinder, så vil jeg sige, at de vinder Champions League. Vi tiltrækker de største spillere. Det er ikke noget problem. Selvom jeg havde arabisk olie, så håber jeg på det her mere end noget andet. For det kunne være så fucking sjovt. Tror du på den? Tror du på Ronaldo til PSG? På over hvor meget mening det giver. Du henter Messi, Mbappé ryger. Det er selvfølgelig ærgerligt. Men du henter så Ronaldo og gør prestigen endnu større. Og hypen omkring Paris så større. Der vil være så mange TV, Kina, Japan, USA, alle vil skulle se PSG's kampe nu i Champions League og i franske liga. Folk vil se kampe, selv jer derude, selv mig derude, vil gerne se kampe. Hvem vil gerne se Messi og Ronaldo sammen? Forestil dig, at Messi ligger op til Ronaldo eller omvendt. For lige at overveje det. Og som jeg siger igen, håndtrykket, hvor at Messi byder Ronaldo velkommen til Paris. Det vil være det sygeste billede nogen fucking scene. Det vil det seriøst være. Håndtrykket her, som jeg siger, bop! Messi, så siger Ronaldo, velkommen til Paris. Vi er de to bedste nogensinde. Nu skal vi vinde Champions League sammen i det største projekt nogensinde. Ronaldo skal til Paris. Jeg tror på den. Jeg håber det. Fandme.